Okay, så er vi tilbage med runde 2, som Bella ikke har øvet sig på, så nu skal jeg totalt smadre hende. Hvor er du henne? Nej, det kan man så ikke. Oh, jeg prøvede også. Nej! Ja, nej! Åh, oh, ja. Hvad siger du? Ja, fordi jeg skød ud af banen? Ja. Hvorfor triller min bold? Læg stille, din klo. Den går ned af bakken. Ej, jamen den puttede mig op på banen, efter jeg skød forkert. Så skal den ikke trille, efter den har puttet mig op på banen. Ej, jeg kommer til at bruge 56 skud på den her bane. Jeg har brugt 6 skud, og jeg er i hul. Er der allerede hul? Ja, med 6 skud. Okay, så bare en mere end dig, det er okay. Det kan jeg godt leve med. Det kan jeg nå at indhente. Sådan. Ja. En. Okay, godt. Den her gang skal jeg smadre dig, Bella. Det her, det er bare held. Ja, det er rigtig nok. Om man kommer ned på den rigtige Nej. Side. Ej, prøv lige at se, hvor jeg ligger. Nej. Ja. Prøv at se, hvor jeg ligger. Ja, jeg har godt set det. Smid. Nej! Nej! Oh, det var et ordentligt skud. Hop! Nu skal du hoppe over den. Ej. Nej! Hvorfor ligger den derop? Det aner jeg ikke. Men jeg har brugt alt for mange skud. Yes! Jeg mener, jeg kan ikke huske den her bane. Tyre! Skal man tyre? Ja. Ej, det var lige før, du fik hullet i one. Ja. Sådan. Par. Åh, så irriterende. Åh nej, ikke den her. Den er jeg skide dårlig til. Ups, undskyld, jeg vandede. Nej, det var så tæt på. Okay, to er ikke nok. Jeg brugte 3, og det var heller ikke nok. Okay, det var alt for meget. Så 1,8 er for meget. Hvad med 1,5? Det er også for meget. Nej, nu triller jeg ned den anden af banen igen. Fuck, søren! Ej. Hey. Nej, det var så tæt på. Par. Hvad var det? 3. Oh, det var et godt skud. Hvad fik du? Du brugte 4, jeg fik 4. Den skrev 3 ned. Nå, okay. Åh, oh, den her. Jeg kan ikke huske, hvor meget man skal skyde. Nu skød jeg fuld skrald. Det var måske... Ej, det var ikke nok. Eller jeg skød ikke nok skævt. Jeg skal prøve igen. Jeg skal skyde en lille smule skævt, så den bliver skubbet. Det var så for meget. Ja, jeg klarede det. Ja, ja. Hey, men det var kun 2. Nej! Årh, den oppe ud over kanten. Bella, den snyder helt vildt. Okay. Okay, siger du bare. Nå, det er fordi, vi skal derover. Det kunne jeg da bare gjort fra starten af. Jeg klarede det med 4 skud. Du kunne da godt have sagt, at jeg skulle derover. Hvor meget er det, at man skal skyde for at komme over? 1, 2. 2. Nu prøver jeg 2 lige ud. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg har brugt. Okay, der var 2 var ikke helt nok. Prøver vi 2 og lidt. Det var for meget. Nej, det var for lidt. Du ramte nemlig kanten, så du hoppede. Ej, kom nu. Så er det her, du vinder. Det er næsten 3, er jeg ret sikker på. Hvad sagde jeg? 11, 11, så er du 3 foran igen. Hvor er flaget hen? Er det det, der er nede til højre? Ja. Kan man ikke sådan snyde på en eller anden måde? Nej, jeg kommer ikke op af banken. Hov, vent, nej, vent. Der var flaget. Hole 5. Tada. Hvor meget fik du? 3, tror jeg.
Yes, indhentet to. Åh, nej. Den her kan jeg godt huske. Åh, den er så svær, den her, synes jeg. Også mig. Man skal ramme det lige det rigtige vinkel på den der på den der søjle deroppe. Nej, du. Nej, hvorfor? Jeg kunne ikke se min skydestreg. Ja, jeg klarede det. Måske der. Det var... Det er så random, det her, synes jeg. Ja, hole in five. Alverden skete der. Du klarede det. Du bounced, så du kom over og ramte. Nu kommer jeg bagefter igen. Ja. Men jeg to mere igen. Jeg er sikker på, at du snyder på en eller anden måde. Nej, jeg gør ej. Du snyder helt vildt. Nej. I call hacks. Jeg kan ikke huske, hvor meget man skal skyde her. Nej. Ej, jeg ramte kanten på hullet. Fusk. Jeg fik par i det mindste. Par. Og hvor meget var det? 3, tror jeg. Det er samme som dig. Ja. Fuld skrald. Skal du bare have fuld skrald? Ja. Jeg har ikke øvet mig, men jeg er sikker i min sag. Okay. Åh, det var så tæt på. Ja. Jeg brugte det til 3. Ja, det gør jeg også. Du er stadigvæk foran. Ja. Og så skal vi derop for at komme derover. Kan man ikke? Nej. Ej. Ved du, hvad definitionen på galskab der er, Bella? Nej. Og gør det samme igen og igen og forvente et nyt resultat. Nej, don't you dare. No, Bella, den op og ned. Nu går det ret langt for mig. Ej, jeg skal hele vejen ned den anden ende. Jeg bruger 5 slag. Ja, ja. Hvad? Jeg fortalte dig bare. Du kommer vist til at bruge 7. Så kommer du bagefter med 5. Ja, det er godt. Frukken matematik derinde, hva'? Hvad? Jeg kan godt lide matematik. Nej, du troede, jeg ikke kendte den her strat, hva'? Birdie. Det var to ikke også, ligesom mig. Jeg troede lige, jeg kunne komme foran her, fordi jeg kendte den der ultimative strat, og så kendte du den også. Fusk. Jeg ved ikke, hvor langt op vi skal her. Det var ikke nok. Det er sådan cirka fuld skrald. Jeg skød 3,5. Ja. Ja. Så åbenbart lidt mindre. Nej, det var ikke nok. Nej. Okay, det kan være, jeg kan skyde den her vej. Jeg glemte at hoppe. Nej. Jeg glemte at hoppe, fordi jeg er en tumpe. Nej. Okay. Jeg kommer tilbage her. Bide i æblet og skyde herover. Du ved godt, at vi har 15 slag, ikke også? Nej, jeg hoppede ud over. Det skulle jeg ikke have gjort. Nu sidder der nogen derude, der er helt vildt seje til det her spil og griner os. Nej. Tak, god. Ja, tak. Nej, jeg kan ikke finde ud af det her. Hvorfor ligger du nede i vandet? Det gør jeg heller ikke. Det gjorde du lige før. Ja, men ikke længere. Okay, men jeg kom i på 2 skud. Nej, det gjorde jeg ikke. Hop. Ikke ud over kanten. Det er da nemt nok for dig at sige, hvad var det, du også gjorde i alle sammen? Haha. Skud. Nej. Der skal du ikke have hoppet. Det er nemt at være efterklæder. Øj, der var du heldig, den tog kanten der. Ja. Hvor mange skud brugte du? 9. 60, vi står lige. Ja.
Vi lige ringe. Og hvordan er det nu? Man skal ramme der. Sådan. Åh, jeg fik en øgle. Hvad? Ramte du i? Ja, jeg er i. Jeg fik en ego. Du skal bare... hvorfor kan jeg ikke komme i? Du skal bare skyde fuld skrald over på langs kanten. Hoppede du? Mange tak for tippet, som ikke hjalp noget som helst. Skyd hen langs væggen. Nej, det var ikke hen langs væggen. Fuck, okay. Du hjælper ikke. Sorry, jeg holder mig. Åh, det var godt. Kom du virkelig i med to? Mhm. Jeg bruger 12, så kommer jeg 10. Nej, 11, så kommer jeg 9 bagved dig. Yep. Så skal du bare rigtig give dem og bat dem op. Ja. Nej, jeg skød for hårdt. Okay, ikke fuld skrald. Jeg har sådan noget, jeg kan huske, som du ikke kan. Okay, så kom jeg herned. Er det her, vi skal ind i pyramiden, ikke? Ja. Wow. Oh yeah. Jeg er oppe ved pyramiden nu. Godt. Det skal lige kort nok. Hvor mange skud har du brugt? 4 slag. Det har jeg også. 5, så er jeg i hul. Så skal jeg komme i hul nu. Den bad! Øj! Jeg skød lige omkring 3. Skal vente, skyde, når den er ved at åben. Det ved jeg godt. Okay. Yes. Og så skød, hvordan klarede du det? Og så skød jeg fuld skrald. Og så når du kommer næsten derhen, så hopper du op på den sidste. Så hopper du op nu. Hop. Det ved jeg godt. Okay, godt. Og det var godt. Du har stoppet herop. Du har 10 slag mere. Åh, sikkert forspring. Du var foran i starten. Flaget er vist derovre til højre, er det ikke? Jeg kan ikke huske, hvor vi skal hen. Jeg kan bare huske den her bane. Nej. Nej. Måske den der vej. Nej, så Bella, den snyder mig. Så er det, du virkelig skal bibe op. Nej. Jeg laver fejlfri herfra. Bare vent. Jeg biber ikke. Og jeg bruger 4 skud. Og jeg er i hul. Og så... ned på den forkerte side, selvfølgelig. Ja. Bare start. Kom i hul. Ej, den er skæv. Du bruger 6 skud. 2 skud mere end mig. Så kommer jeg lidt tættere på dig. Ja. Flag, det er derovre til højre, er det ikke? Okay. Jeg tror ikke, det er det flag. Nej, det er det. Det er ikke det flag. Nå. Ja. Nej. Nogle gange kan man hoppe om på den der krukke der. Mhm. Sådan der. Jeg kan høre, du klikker manisk på din mus. Jeg er foran. Haha. Ah, for hårdt. Jeg ved i det mindste, hvor hullet er. Jeg er i hul. Og hvor mange skud brugte du så? To. Nej. Det ved jeg, hvad jeg gjorde. Okay. Det kan du se ved at trykke på tab. Ah, okay. Så brugte jeg 5. Det er 2 mere, end jeg kommer til at bruge. Prøv 2 mindre. Nej, fordi du skyder ved siden af. Åh.
Er der to huller endnu? Åh, den her, den kan godt være svær. Ej. To, jeg ved det godt. Jeg skød alt, hvad jeg kunne lige ud. Ej, du klarede den! Hvad er du for en lille kængurubold? Hva? Hvor skal du nu hen? Nej, jeg hoppede! Nok, jamen, så skyd... Hvorfor gider den ikke hoppe, når jeg trykker? Det ved jeg ikke. Du, nu vil du bare vinde med så mange, eller tabe med så mange som muligt, eller hvad? Jamen, jeg klikker for... Så skyd over til venstre, i stedet for at gøre det samme igen og igen. Hvorfor er det, at den ikke hopper, når jeg trykker? Det ved jeg ikke. Hov. Oh, hvordan skete det så? Hvad laver du? Kom så. 13 slag, det er en ny rekord. Nej, du har en med 14 også. Åh, den her, den er, der hul, det er lige derovre. Okay. Man kan komme den der vej, ved jeg. Og så herop. Og så, hvordan er du allerede dernede? Hvorhen? I call hacks. Nej, jeg fandt... Okay, det var ikke godt nok. Og, du, og det siger du, jeg har brugt... Jeg har brugt... Der var jeg rigtig skulle have brugt et slag, brugte jeg to. Ved ikke at klikke på noget som helst. Stop nu. Nej, du skal ikke komme ud. Ej. Ja. Hvordan kommer jeg derned? Sådan der. Og så bliv der, bold. Godt. Nej. Haha. Hvor mange slag har du brugt indtil videre? 7. Nå, jeg kommer til at bruge en af dig. Nej, du brugte også 8. Undskyld. Nå, men det var det for nu. Tak for spil, Bella. Tak. Du tævede mig i første omgang. Og så fik jeg dig i anden omgang. Sådan går det. Vi ses alle sammen. Tak fordi I så med. I må sige til, hvis I vil se mere. Og så pas rigtig godt på jer selv. Hej hej. Hej hej.